Vi er i en landsby i Tennessee. Nogle drenge løber rundt og spiller fodbold. Nogle ældre mænd står og snakker ved en købmandsbutik. Pludselig kommer en gul pickup kørende gennem landsbyen. I bilen sidder der 2 halvfulde og halvhøje midaldrende mænd. De smider øl og tomme flasker efter drengene og råber og skriger. Råber ord som næresvin og beskidte dyr. Bilen kører hen til købmandsbutikken. De 2 mænd stiger ud og går ind og køber mere alkohol. De går ud i bilen igen og kører videre. En ung pige, måske kun 10 år gammel, går ned ad en lang sti. Pigen går med en indkøbspose i den ene hånd. Hun har nok været ude at købe ind til hendes mor. Pickuppen kommer kørende ned ad vejen. Den ene mand siger, hun er ikke så gammel. Der bliver ikke sagt mere. Samme mand smider en dåse efter hende. Pigen falder til jorden, og indkøbsposen går i stykker. Mændene kører op på siden af hende. De går ud af bilen. Pigen vågner op. Mændene har et reb. De binder hende, så hun ikke kan gøre modstand. Derefter først den ene, så den anden. De voldtager hende. Hun råber nytteløst på sin far, imens de fratager hende al uskyld og chancen for engang selv at sætte liv til verden. De lader hende hænge i et træ og håber på, at hun dør. Hun sparker med benene og prøver at komme fri. Grenen er ikke stærk nok og knækker. De samler hende op, tager hende med ind i bilen og kører ud for at finde den nærmeste bro. De smider hende ud over broen med et fald på 10 meter. Mændene kører væk. Lidt efter finder nogen hende. Forestil jer, det er jer, der finder en 10-årig pige med blod, pis, sæd og sved ud over sig. Man ser en 10-årig pige, der er blevet voldtaget, banket, brugt som skydeskive for øldåser og lemlæstet efter faldet på 10 meter.